Den narrative samtale, den tager udgangspunkt i den fortælling, som der er om den unges problem eller udfordring. Det, der har ført til, at den unge er blevet inviteret til en bekymringssamtale. Ved hjælp af praktiske spørgsmål spørger man ind til den problemstilling, som den unge har, men også til, om der er andre historier, som kan præge den unges liv. Politiet i Nordsjælland har fået en opgave. Politiet skal gennemføre samtaler med unge mennesker under 18 år, som har en lidt bekymrende adfærd. Og vi har valgt den model, at først bliver I trænet, og så træner I jeres kollegaer, så alle kan gennemføre en god samtale, en god praktisk samtale med den unge. Det er det, vi lægger vægt på. I den praktiske samtale med den unge deltager der tre og gerne flere personer. Og de personer, der deltager, er en interviewer, i det her tilfælde er det spillet af Charlotte. Der deltager en ung, og i dette tilfælde er rollen givet til Lars, som spiller rollen som ung. Derudover deltager et familiemedlem, og i det tilfælde her er det Lars' mor, spillet af Mette. Og den sidste person, det er vores medlytter, og det er i spillet her, spillet af Anne-Marie. Og nu lader vi spillet begynde. Velkommen hertil. Velkommen til bekymringssamtaler. Især velkommen til dig, Lars. Du har taget din mor med i dag. Mette, velkommen også til dig. Og Anne-Marie har vi også inviteret med. Anne-Marie kommer fra kommunen, og hendes funktion vil i dag være at være medlytter på det, der foregår her. Så hun kommer til at gengive det, du har sagt. Når vi to har talt sammen lidt, så får du lov at få en lille pause, hvor du så kan høre, hvad Anne-Marie hun har fået ud af at sidde og lytte med til den her samtale. Så vil Anne-Marie også prøve at sætte nogle billeder på oplevelsen af det, du har berettet om her i dag. Og når Anne-Marie har været på banen, så kommer jeg til at vende mig mod dig igen. Og så runder vi samtalen af. Og til slut med det, der kunne jeg egentlig også godt tænke mig at invitere dig med en samtale, fordi du er her i egenskab af at være mor til Lars. Og jeg kunne også tænke mig at høre, hvordan du har oplevet hele den her samtale. Så det er egentlig det, der vil komme til at foregå i dag. Så velkommen hertil, og velkommen til bekymringssamtale. Lars, grunden til, at vi har skrevet et bekymringsbrev til dig og inviteret dig til den her bekymringssamtale, det er, at du har været i, hvad kan man sige, kambolage med Robert, hvor du har slået Robert på gågaden. Så det kunne jeg egentlig godt tænke mig at spørge lidt ind til. Så jeg kunne egentlig godt tænke mig at spørge, om du vil lige prøve at forklare, hvad var det, der skete den aften, hvor du endte i situationen med Robert på den måde? Jo, men vi havde været i byen. Mig og nogle af vennerne. Så var vi inde på et værtshus. Og der lagde jeg godt mærke til Robert. Han kiggede mærkeligt på mig. Okay. Jeg kender ham ikke. Og det prøvede jeg at ignorere. Og så på et tidspunkt, så går vi derfra. Vi skal hjem. Og jeg ved ikke, hvor han er henne på det tidspunkt. Nej. Og jeg skal ikke have noget at spise på vejen. Der ligger sådan et pizzeria, der er åben. Ja. Og da jeg så kommer derind og stiller mig op i køen, så sidder han derinde og er ved at spise. Og så råber han et eller andet til mig. Jeg kan ikke huske, hvad det var. Nej. Det synes jeg er sådan lidt træls. Så jeg beder mig om at passe sin mad, så skal jeg nok passe min. Så bliver han, han skidesur. Kaster sin mad ned i gulvet og flyver op fra stolen og kommer faren hen og hiver fat i mig. Og slæber mig nærmest ud på gaden. Og skriger, at nu skal jeg fandme have nogle bank. Okay. Og hvad skete der så derfra? Jamen, jeg blev lidt forskrækket over det der. Jamen, så skete der det, at jeg var ret overbevist om, at han mente, at det virkede faktisk ret voldsomt. Ja. Så jeg tænkte, nu kan det ikke være længe, inden han slår mig. Og så pludselig så slog jeg ham fast. Okay. Kan du huske, hvor du ramte hende? Ja, på hagen. Det var i hvert fald den, jeg sigtede efter. Okay. Hvad skete der med Robert så? Ja, det dæmpede ham jo noget, kan man sige.
han gik lidt rundt, og så gik han over og satte sig ned på en træsten, og som jeg husker, så sad han der og øvede sig. Mm. Så gik jeg. Mm. Hvordan, der, da du slog, kom det lidt bag på dig, eller blev du overrasket over din handling? Ja, lidt, tror jeg nok. Mm. Altså, jeg tænkte tanken, at nu skulle vi nok til at slås, men altså, lige pludselig, så skete det bare. Ja. Kan du huske nogle tanker, du tænkte, eller nogle billeder, du havde på situationen? Jeg tænkte bare, at det var en underlig måde, og jeg kunne ikke forstå, hvorfor han skulle opføre sig sådan over for mig. Mm. Og hvordan påvirkede det dig, at du havde slået ham? Lige der tror jeg, det var okay. Hvordan okay? Så var der ikke nogen fare for, at jeg i hvert fald fik en røgfuld længere. Mm. Jeg var nødt til at gøre et eller andet, ikke? Sådan som han havde fat i mig og råbt og skreg af mig. Ja. Men det, at du havde slået en anden, var det også en okay følelse inde i dig? Ja, enten så får jeg en røvfuld, eller også så forsvarer jeg mig. Okay. Er det første gang, du har været i sådan et slagsmål? Ja, på den måde, ja. På den måde. Ja, det. Mm. Ja. Og så Lotte, det, jeg synes, der er rigtig godt i samtalen her, at du nærmer dig stille og roligt, hvordan det her problem, den her problemstilling, hvordan den påvirker Lars. Så bare fortsæt lidt i den skole, så det er rigtig godt. Lars, måske kan du gøre det, at når Charlotte har spurgt dig lidt om, hvordan problemet det påvirker dig, så kan du måske stille og roligt så nærme dig et eller andet, hvor Charlotte kan gribe noget billedligt. Fordi så skal vi gerne have den der billedlige situation frem, så vi kan få tydeliggjort hele din hændelse. Så hvis du sådan skal prøve at give et andet billede, altså hvis du skal sætte et billede på den følelse, du havde inde i af hele situationen, hvad kunne det så være for en billede? Forstår du, hvad jeg mener med billede? Ja, måske. Ja. Der var ligesom sådan et tryk, der ligesom byggede sig op indeni. Okay. Hvor sad det tryk hen? Sådan i maven og brystet. Mm. Man får ligesom sådan en knude i maven. Ikke? Yeah. Og det hele, det voksede. Mm. Altså vokset på sådan en, det er for meget, det her følelse, eller? Ja. Altså det blev mere og mere, jo mere situationen spidsede til. Så bagefter, så var det jo ligesom, hvis du har rystet en sodavand og åbner låget bare en lille smule, så kan man høre, hvordan trykket det siver langsomt ud. Mm. Det er et godt billede. Man falder til ro igen. Det, der også bliver med sådan en sodavand, når den er rystet, det er det, der så tilbage af den. Det smager måske ikke altid lige så godt som indholdet, inden man havde rystet den. Det synes jeg i hvert fald, for jeg var lille og rystede lige her sodavand. Men hvordan havde du det bagefter? Var du også som en sodavand, der var gået, brusen var gået af, eller? Jamen, jeg synes ikke, det var ikke nogen fed oplevelse. Nej. Det var det ikke. Jeg tror bare, på det tidspunkt, synes jeg, at kunne jeg i hvert fald ikke lige se andre muligheder. Nej. Men hvis man sådan prøver at kigge på, at Lars, som er herovre for Robert, og så har du slået Robert, som i det ligger der jo et problem, kan man sige. Men det er jo noget, der ikke er inde i dig, det er uden for dig, så man kan sige, du har et problem, du er ikke et problem. Nej. Så hvis man, det er jo det, vi godt kunne tænke os at tale med dig om, at det er også en adfærd, som du ikke plejer. Du siger, du har ikke slåsset før. Så når du ikke slåsser, og det gør du heldigvis ikke så tit. Hvad kunne sådan en fyr som dig så lave? Spiller du sport, eller spiller musik, eller? Ja, begge dele faktisk. Begge dele, ja. Okay. Hvis vi tager sporten først, hvad dyrker du så sport? Fodbold og badminton. Ja. Ja. Og jeg siger, spiller sport, så du kan godt høre, jeg spiller musik, men du gør begge dele. Ja. Ja. Fodbold, er du glad for det? Ja, jeg har et hyggeligt hold. Ja. Ja. Det er sådan lidt. Ja, hyggefodbold, ikke? Okay. Ja. Hvad er hyggefodbold? Jamen, det er på lavt niveau, ikke? Mm. Vi skal bare have det sjovt. Mm. Ja. Mm. Og så sagde du også, at der var noget musik. Spiller du musik? Ja, jeg spiller trommer. Okay. Ja. Hvor fint. Spiller du i band, eller er det for dig selv i kælderen, eller?
Lige i øjeblikket spiller jeg ikke i band, men nogle gange gør jeg. Ja. Ja. Er det også sammen med nogle kammerater, du har det godt med? Og... Ja. Mm. Ja, det er det. Mm. Så Lars, for lige at sådan, lave en lille opsummering af det, du har fortalt, så udover den her episode, som har fyldt på en lidt negativ måde, så er der andre ting, der fylder på en rigtig positiv måde i dit liv. Og det er det her med bandet, ikke også? Eller som ikke er et band endnu, men det kan måske blive. Du spiller i hvert fald trommer. Og så det med fodboldholdet, hvor du også siger, at I har gode, hyggelige stunder sammen der. Så det synes jeg lyder rigtig rart, at du også har ting, der trækker dig i en rigtig positiv retning. Det var super godt, at vi nåede hertil. Fordi det, der er jo sket undervejs, det var, at til at starte med var der fokus på den negative problemstilling, som Lars var blevet inviteret ind til samtalen om. Og nu er det lige pludselig kommet andre historier frem på banen. Og det er jo det, der er hele formålet med ideen. Det er jo, at den unge Lars i det tilfælde her er meget mere end den negative fortælling. Noget, som faktisk giver et helt andet billede af Lars. Og det synes jeg er rigtig godt. Så Lars, det vi to nu har siddet og talt om, det har Anne-Marie jo også været medlytter på. Så nu kunne jeg egentlig tænke mig at drage dig lidt ind i samtalen, og så får du lov til at holde en lille pause, hvor du sidder og hører, hvordan Anne-Marie hun har hørt det, du har sagt. Så Anne-Marie, nu bliver ordet givet til dig i forhold til, at du har siddet og lyttet til alt det, Lars han har sagt. Så nu kunne jeg godt tænke mig at spørge dig, hvad har gjort særligt indtryk på dig ved det, som Lars han har fået fortalt her i dag? Det, jeg hæfter mig mest i det, Lars han fortæller, det er, at han er i byen med sine venner, og de vil bare have det sket. Mm. Og så er der en fyr, som kigger mærkeligt på ham, og han kender ham ikke. Mm. Og Lars han siger helt konkret, at han kigger mærkeligt på mig. Han nedstiger mig, ja. Og jeg ved ikke, hvorfor. Ja. Og han ignorerer det til at starte med. Men lige pludselig bliver han simpelthen på pizzeriet, hvor han bliver ved med at råbe ham op og hive fat i ham, så lige pludselig går det Lars på. Og så virker det lidt til, at Lars han rent instinktivt og overlevelsesstrategi-agtigt slår ham først, fordi han virker som om, at han rigtig gerne vil slås med Lars. Mm. Og Lars han siger, at det at slå og det at være oppe i slåskampe, det er ikke en del af ham og en del af hans natur. Så det er egentlig noget, som han ikke helt kender til. Mm. Hvad hører du er vigtigt for Lars i det, han fortæller? Hvad er vigtigt for ham? Altså lige umiddelbart, så lyder Lars bare som en ung gut, der rigtig gerne har ville være i byen og hygge sig med sine kammerater, og det har været det, der har været vigtigt for ham. Mm. Så han har jo skubbet den der irriterende gut væk hele tiden og ignoreret det. Yeah. Og til sidst har der bare ikke været nogen anden udvej, så det, der har været vigtigt, det har været en hyggelig aften med hans venner. Mm. Så hvis du sådan skulle prøve at sætte et billede på, ligesom Lars gjorde. Lars havde det lidt der med knuden i maven, der bare vokser og vokser, og han gav også et godt billede på en sodavand. Han ryster, så gassen kommer af. Hvis du skulle med dine ord prøve at give et anderledes billede på, hvad du hører Lars har sagt, hvad kunne det så være? Det lyder til, at det har været vigtigt for ham at bare have en rigtig hyggelig tur i byen og være sammen med sine venner. Mm. Og han lidt er blevet presset ud og provokeret ud i denne her situation. Mm. Så det virker lidt som om, at han hele tiden har prøvet at undgå situationen, og så til sidst er det bare ikke været muligt for ham at agere på det. Mm. Er det noget, du kender fra dit eget liv, det der med, at hvis man bliver stukket nok til sidst, så kan man simpelthen... reagerer uden egentlig at tænke over, hvad det er, man gør, men det bliver for meget, den prikke der. Jeg har desværre en storebror, som godt ved, hvad for nogle steder han skal prikke, og gør det rigtig grundigt. den kan jeg godt genkende for situationer med min storebror, hvor jeg nogle gange er kommet til at smadre ting, som måske ikke skulle smadres. Okay. Ja. Så han får nogle gange nogle sider op i mig, som jeg ikke selv er helt stolt af, og som jeg desværre heller ikke altid kan kontrollere. Okay. Hans kone er meget ked af, at jeg har kommet til at smadre et par tallerkener, men sådan er det. Okay. Ja. Og det er også alle de der reaktioner, som man får, som man nogle gange ikke kan identificere. Hvorfor er det, de lige pludselig kommer frem? Det er jo sådan noget, man bliver klogere på hele tiden. Ja.
hvornår er det, de kommer? Hvad for nogle situationer? Var det noget, var det noget specifikt? Mm. Og som du også selv nævner, så er der jo ikke noget galt med Lars. Han har reageret rigtig ærgerligt den ene episode, og det er menneskeligt, ja. Men stadigvæk ikke acceptabelt. Nej. Men det er naturligt at reagere, hvis der ikke bliver sagt. Altså hvis der ikke bliver... hvis vedkommende ikke reagerer, når man siger fra over for dem. Det var super godt, det du sagde, Anne-Marie. Fordi det ændrer ligesom hele samtalen. Og det, jeg synes, der er så godt, som er sket i løbet af den samtale, vi har nu hørt først med Laura til sammen, der er med bagefter, det er, at samtalen går fra at være sådan meget seriøst, lidt problematisk, så stiger stemningen. Så det bliver faktisk en rigtig god samtale. Så nu er der rigtig god basis for, at Charlotte kan tage over, når hun skal tale videre med Lars. Så rigtig godt. Anne-Marie, tak for din beretning her. Tak for det, du har bidraget med. Jeg synes, det var nogle gode billeder, du kom med. Og jeg synes også, det må være dejligt for dig, Lars, at høre med andre ord, hvad det er, du har fået sagt. Så jeg kunne egentlig godt tænke mig at spørge dig her til slut, hvordan det har været og og lyt på det, som Anne-Marie, hun har sagt. Jamen, det var rart at høre, at der er andre, der også kan reagere sådan. Ja. Og man kan blive provokeret, ikke? Jo. Ja. For hun siger faktisk ord som, at det er menneskeligt. Altså, at du er et menneske ligesom os andre, og det kan være en naturlig måde at reagere på, eller at man reagerer. Hun siger også, at det ikke er okay, det der er sket, og det hører vi også dig selv sige. Men hvad tænker du selv om det? Ej, men det er jo aldrig i orden, og det er jo ikke fedt at slå folk. Men det er jo heller ikke noget, jeg regner med, at jeg skal gå rundt og gøre. Det regner vi heller ikke med. Nej. Men er der noget af det, der er blevet sagt i dag, og noget af det, som vi har talt om, som du vil tage med dig herfra? Nogle nye måder at tænke på, eller alternativer til det at slå? Vi hørte, at Anne-Marie, hun knaldede porcelænet ned. Det kunne være, at du kunne finde din måde at udtrykke dig på, men som ikke er at slå, fordi det gør jo, at vi sidder her i dag og har den samtale, og din mor sidder og også lytter med, og det kan være rigtig ubehageligt at skulle op til politiet på den her måde. Men er der noget af det, som du tænker, det vil jeg tage med mig herfra? Jamen det kunne da være, at jeg også bare skulle have kastet mad ned i jorden, eller hvad ved jeg. Måske være løbet min vej. Så Mette, nu har du siddet og lyttet med til den her bekymringssamtale, vi har haft, hvor du har hørt, hvad Anne-Marie siger, du har hørt, hvad Lars og jeg har talt om. Så om en måned, når vi kommer hjem til jer igen, så kommer det til at foregå hjemme hos jer. Ja. Men inden vi når så langt frem, så kunne jeg godt tænke mig lige at høre dine oplevelser af, hvordan det har været at sidde her sammen med din søn i dag her til den her samtale. Ja. Jamen altså... Jeg vil sige, jeg blev selvfølgelig overrasket, da jeg hørte, at Lars han havde været i slåskamp i byen, fordi den Lars, jeg kender, er ikke en, der slås. Nej. Og det er faktisk det, der har gjort mig rigtig glad ved den her samtale, det er, at I andre har fået det billede af Lars, som jeg egentlig har. Okay. Og det er den gode og rare Lars, ja. Som ikke er den, der slås. Nej. Fordi det er ikke sådan, jeg kender ham. Nej. Og jeg er glad for, at Lars også har kunne høre, at for eksempel Anne-Marie fortæller, at hun også hun kan godt egentlig sådan føle og mærke, at hvordan det er egentlig at blive provokeret. Mm. Og jeg har helt tillid til, at det her, det sker ikke igen, fordi sådan er Lars ikke. Nej. Det, jeg synes, der var rigtig godt, som måske kan bruges i Lars' videreforløb, det er jo, at han skulle gerne komme til en opfølgningssamtale, når der er gået et stykke tid. Mm. Måske kunne du, Charlotte, ligesom lægge op til, at Lars prøver at gå i byen. Mm. På helt normal vis, som du jo har en fornemmelse af, at Lars godt kan, uden at komme op og slås, og i virkeligheden få en hyggelig aften. Ja. Og så kunne han øve sig lidt i det. Ja. Eller komme og fortælle, når der er gået et stykke tid, at det faktisk
hans helt normale måde at være på. Mm. Så jeg har virkelig et håb til, at vi fremover, når I skal til at øve det her i praksis, vi kunne bruge det her til noget fornuftigt, til gavn for den unge. Så det tror jeg på, vil være muligt efter den her øvelse. Det er nemlig sådan, at i narrativ praksis, der gør vi det, eller siger vi det, at problemet er altid isoleret og står alene uden for personen. Vi siger, den unge er ikke problemet, den unge har et problem. Samlet. Vi skal gennemføre et rollespil en gang til. Vi skal gennemføre en praktisk samtale, en bekymringssamtale. Og de, der deltager i samtalen, det er Lars, som er intervieweren, og det er den unge, som er Joachim, og Joachim har taget sin mor med, som hedder Charlotte, og så har vi en medlytter, som hedder Mette. Indledningsvis så vil jeg gerne have lov til at byde velkommen her til bekymringssamtalen til dig, Joachim, og til din mor, Charlotte, for at I har taget ud invitationen og er kommet her. Det er jo, som der stod i brevet, frivilligt, og også ment som en hjælp. Så tak fordi I er kommet. Udover så der er her, så er Mette til stede, som er repræsentant for kommunen. Hun har i dag den rolle, vi kalder medlytter. Og det vil sige, at hun sidder og lytter til det, som du og jeg, vi taler om. Og det gør hun, fordi nogle gange, så kan det være svært, hvis man har en lang samtale, at huske præcis, hvad der er blevet sagt under hele forløbet. Så Mette, hun sidder og lytter med. Grunden til, at vi overhovedet er her, Joachim, det er jo selvfølgelig, fordi at du blev stoppet i en bil af politiet ude i Nødebo. Der var noget indbrudsværktøj i bagagerummet, og bilen, som Thomas kørte, viste sig også at være stjålet. Og så skete der også noget mere derude. Kan du fortælle lidt om den episode? Eller hvad der skete den aften? Hvad der skete op til? Det der sker er, at jeg har lige været til træning, og jeg klæder om, og så ringer Thomas. Han spørger, om vi ikke skal til en fest ude i Nødebo. Det siger jeg ja til, fordi at, jeg skal ikke noget senere. Men så spørger jeg ham, hvordan vi skal komme derud. Jamen han havde en bil, siger han så. Det tænker jeg ikke rigtig over. Jeg synes, det var lidt underligt. Han kommer så og henter mig. Vi skal køre til siden. Men da så vi så holder ind til siden, så ved jeg ikke, hvad der sker. Jeg åbner døren bare og løb. Hvad ville du ellers normalt lave på sådan en aften, hvis ikke lige du var ude og køre med Thomas? Ja, jeg havde enten taget hjem til min mor og sætte X-Factor. Ja. Eller så havde jeg taget hen til nogle af mine venner. Vi laver noget musik. Vi rapper. Okay. Det er værre, sådan jeg plejer at lave. Ja. Så du er glad for musik? Ja. Ja. Hvor øver I henne? Det er, vi øver hen hos en af mine venner i hans studie. Der kan I godt spille noget musik uden at genere naboerne? Ja. Ja. Ja, det er nogle meget fine naboer. Ja. Okay. Så du er til rapmusik? Ja. Ja. Kan du også lide anden musik? Eller er det mest rappen, der tæller? Hvis jeg skal være helt ærlig, så kan jeg godt lide sådan noget skotisk musik. Sådan noget fra Skotland. Ja. Ja. Noget sikkepiber. Ja, okay. Ja. Pipes and drums. Ja, ja. Ja. Så har du sikkert også et tattoo fra Edinburgh. Og... ja. Okay. Den oplevelse, det var... Da I blev standset derude, da I blev standset af politiet, og de her ting, de går op for dig. Kan du prøve at beskrive det lidt nærmere? Jeg tænker, kan du prøve at sætte et billede på, på den følelse, du havde? Du siger, du gik i panik indeni, som jeg husker det. Ja, ja. Sætte et billede på det, så ville det være ligesom at være ude at svømme, som at være på stranden. I starten så er alt godt. Og jeg svømmer ud og kan stadig se stranden og alle menneskene derude. Og lige pludselig så er det bare stormvejr.
Og når jeg kigger tilbage efter stranden, så er midt ude på havet. Så jeg kan ikke bunde. Og jeg går i panik. Ja. Det er faktisk et rigtig godt billede på det. Mette, nu har du hørt Joachims fortælling her om, hvad der skete den aften. Ja. Vil du prøve at fortælle, hvad det er, du har hørt? Jamen, jeg har jo bidt mærke i, at de skal hygge sig og skal ud og måske score nogle damer. Og så godt nok så undrer han sig lidt over det her med den her bil, fordi han ved, at Thomas ikke har en bil. Men forventer i forhold til det, han kender til Thomas, så har han jo ikke nogen forventning om egentlig, at der er noget galt i, at han så har lånt en bil på en eller anden måde. Så er der lige pludselig noget blåt blink, og det er så politiet, der gerne vil standse dem. Og det har en altså meget kraftig effekt på Joachim. Han får hjertebanken. Da bilen så stopper, så tænker han faktisk ikke rigtigt, men reagerer. Så meget impulsivt åbner døren, og så løber han fra stedet, og han løber og løber. Og det, som er årsagen til det, det er, at han er bange for, at hans mor skal blive forskrækket over, at han nu er blevet standset af politiet, og hvad det nu kan være, der kan være sket. Ja. Det lyder for mig, som om, at han rigtig gerne vil passe på sin mor, fordi hans mor har dårlig hjerte på en eller anden måde. Han giver også et andet billede af sig selv, at det her med, hvis han ikke skulle have været ud til fest, så havde han måske været hjemme med sin mor og set fjernsyn og hygget sig med hende, eller hygget sig med nogle kammerater. Mm. Et billede, som Joachim giver af den her panik, det er faktisk noget, jeg egentlig godt kan genkende. Man kan komme i en situation, hvor man kan gå panik i en. For eksempel, at jeg gik i panik engang, den oplevelse ved, at min søn på 3 år, han blev lige pludselig væk fra mig. Og den der oplevelse af, at jeg slet ikke rigtig vidste, hvordan søren jeg skulle komme ud af den her situation, og jeg gik virkelig i panik. Jeg vidste næsten ikke rigtig, hvordan jeg skulle reagere. Så det var fra at være rigtig, rigtig bange, og til at blive vred og ked af det. Der var sådan rigtig mange følelser forbundet med den her panik. Så har jeg sådan en oplevelse af, at det her, det er sådan en meget enkeltstående situation. Joachim, men det er ikke noget, han, som sagt, han er ikke vant til det her. Det kan jeg høre, også på den måde, han har reageret. Ja. Men når Mette sidder og genfortæller det, hvad tænker du så om det? Jeg sad bare og tænkte på, jeg havde mange andre gode ting, jeg kunne at lave. Musik, for eksempel. Det havde jeg helt glemt efter det her. Ja. Så det er jeg rigtig glad for. Jeg er lige blevet umiddelig om. Har du så gjort dig nogle idéer om, hvad det for eksempel kunne være? At du kunne gøre aktivt for ikke at komme til en situation? Tænk mere over, hvis jeg skulle købe en bil, om det er hans eller hendes, for eksempel. Ja. Så være sikker på, at de ikke laver noget dumt. Jeg kan blive taget for. Vil det være okay at simpelthen spørge folk, hvor de har den bil fra? Ja, det tror jeg. Ja, det ville være ligesom at spørge, hvor de har købt den henne. Ja. Kunne du godt forestille dig, at det kunne du godt gøre? Se, hvor har du pludselig fået en bil fra, eller hvordan har du fået råd til sådan en fin bil? Så var jeg på fint på. Ja. Det synes jeg lyder som en rigtig god idé. Rigtig god idé. Hør lige din mor, hvordan hun har oplevet det her, Charlotte. Hvad tænker du om den snak, vi har haft her i dag med Joachim? Jamen altså, Joachim, han kom hjem og fortalte, hvad det var, der var sket, efter han var blevet stoppet sammen med Thomas. Og der må jeg altså indrømme, der blev jeg rigtig... Der blev jeg vildt ked af det også, fordi det er ikke den oplevelse, jeg har af Joachim, at han kommer i sådan nogle miljøer, hvor der foregår sådan noget, så... Vi har også haft rigtig mange gode snakker om, hvordan man, altså, det der med at sige mig, hvem dine venner er, jeg skal sige dig, hvem du er. At han husker at være tryg ved dem, han er sammen med. Og så har vi også haft mange gode snakker om, at han altid bare kan komme hjem og fortælle det hjemme, ligesom han har gjort. Så jeg er egentlig rigtig stolt af ham over, at han ikke har fortiet noget, eller
at jeg synes, han er modig. Han har været ærlig omkring det. Jeg bliver også helt varm om hjertet, når vi sidder her nu og hører ham egentlig være så god til at sige, hvordan han har det. Så jeg bliver stolt af os, og så sidder jeg helt sikker på, at det her, det er da i hvert fald sidste gang, vi er til sådan en bekymringssamtale. Så ja, jeg synes, det har været et fint forløb, og jeg er sikker på, at han har lært det, han skal lære af det her. Vi vil gerne lave en opfølgning på den her samtale. Ja. Det gør vi altid, hvor vi laver en aftale om, at vi mødes om månedstid. Ja. Og Mette og jeg, vi meget gerne vil have lov til lige at komme hjem til jer. Og så følger vi lige op på, hvordan er det gået det her? Er det gået godt? Har du været i nogle situationer, hvor du har synes, at der skal jeg måske lige passe en lille smule på? Og hvordan har du så i øvrigt taklet det? Mm. At det er okay at stille spørgsmål til nogle ting, og selvom det er til ens venner også. Vi glæder os til at komme forbi i vores tid og høre alting. Det kører på skinner, og du har gang i musikken igen. Ja. Så jeg tror, vi vil sige tak for nu. Og endnu en gang tak, fordi I kom, og fordi det er to i samtalen. Selv tak. Tak. Jeg synes, når jeg sidder og lytter på den der, så endnu en gang har jeg oplevet, hvordan det egentlig kan lade sig gøre at finde sprækker i sådan en historie, som den Joachim han fortalte. Det, der umiddelbart lød som at være et stort problem på Joachim, det viste sig, at det var fyldt med sprækker. Og bagved sprækkerne lå der rigtig gode historier, og det var rigtig godt, at I fik den frem. Fordi det er det, der ligesom kan give skub til at komme videre. Mm. Så super. Godt, godt. Joachim, de her bekymringssamtaler, som vi nu øver os på, det er jo noget, vi gør for at gøre en forskel for de unge mennesker. Så jeg kunne rigtig godt tænke mig at høre, hvordan oplever du at sidde til sådan en bekymringssamtale her sammen med os? Jamen, jeg tror, det vil gøre det meget bedre, fordi at sådan en 15-16-årig dreng, han vil nok være meget nervøs ved at komme herind i et rum med politiet og sin mor og alle mulige folk, man ikke kender. Ja. For noget, der har medvirkning i noget ulovligt. Altså, jeg tror, det er meget bedre det her. Jeg tror også, de unge vil blive meget mere beroliget over, at man kommer ind i sådan en samtale, og man stille og roligt og snakker om det, og man finder ud af, at man ikke er et nul længere. Altså, man kan noget. Ja. Så jeg vil helt sikkert, at det er meget bedre, det her. Ja. Jeg tænker, hvad kan du måske sådan lidt mere præcis sige, hvad er det egentlig, der gør forskellen fra det, du sammenligner med? Jeg ved ikke, hvad det er for en slags samtale, du sammenligner med i forhold til bekymringssamtalen, men hvad er det så mere præcist, der gør forskellen, tror du? Altså, de fleste af os, vi forestiller os nok et hvidt rum med et bord, og så en politibetjent, og så kan ens mor måske lige sidde ved siden af, hvis man er heldig. Men jeg ved det ikke, altså, hvordan det normalt er. Jeg har aldrig selv prøvet det. Men jeg tror det her, altså, når man laver et projekt om det, og prøve at finde ud af, om det her det virker, så vil jeg helt sikkert sige, at det her det virker, fordi at, det føles meget rart. Så jeg ved ikke, hvordan det har været før, men det her det føles godt, så jeg vil sige, at man skulle fortsætte med det her.